Jeg vil nu fortælle, hvordan jeg ved brug af HTML, CSS og JavaScript har lavet den her karusel af billeder på vores side. Og det er sådan set, jeg vil starte med at vise det i HTML-dokumentet, den her script, vi har sat den i head, så den kan finde mit JavaScript-dokument. Og der har vi sat differ på, så den læser HTML-dokumentet først. Derudover vil jeg lige fortælle her, har jeg lavet en div med en klasse, der hedder karusel container. Og inde i den div har jeg en anden div, som hedder karusel, og har et ID med billedbeholder. Og det har jeg, fordi der går jeg ind og manipulerer med det med JavaScripten. Min JavaScript, der starter jeg simpelthen med at lave en global variabel med et array i. Og det her array, det er simpelthen til mine billeder. Der siger jeg, gå ind i billedmappen og finde Vilma, Sigurd, og Kasper. Og nedenunder det laver jeg også en anden global variabel med min alt-tekst, så jeg også får implementeret alt-tekst på billeder, nu hvor det ikke er direkte i HTML-dokumentet. Derudover laver jeg en global variabel, som hedder container, som går ind og tager vores billedbeholder, jeg viste i ID'en, som vi bruger i vores for loop. Og i den her for loop, der laver jeg simpelthen en variabel, der hedder i, som får tildelt værdien 0. Og den her i skal have en kørselsbetingelse, så derfor så siger jeg, at vores variabel i skal være mindre end længden af vores array med billeder i. Derudover så skal den ændre sig, der skal det ikke en til for det ligesom kører rundt. Og det jeg sådan set siger, det er, at den i forloopet her skal lave en variabel, der hedder img, image, hvor den går ind i vores DOM og laver et HTML-dokument image. Det den så skal gøre, det er image search, ligesom i HTML, og der skal den tage vores array med billeder. Derudover skal den lave img alt, vores alt-tekst i HTML, og så bruge vores array af alt-tekst, så det passer. Og der den skal vise det, det er jo simpelthen vores container, vi lavede her og der skal den lave lave child til vores billedbeholder, som er de her img-billeder. Så laver den dem alle sammen, fordi den kører for loop, så kommer de ud, ligesom de er her. Så går vi ned og laver endnu en global variabel, der hedder karusel, og den her karusel, den går ind i vores dokument og finder vores class, vi også har på den her billedbeholder, karusel. Og her ser vi vores karusel variabel, skal der være event listener på, og her har vi både mouse down, touch, start og move og up, leave, end. Og grunden til, at vi både har mouse og touch, det er simpelthen fordi, at den er både til telefon og computer, så du kan skal kunne bruge fingre og musen. Så siger vi, hver gang at den her event sker, så skal der ske den her funktion. Og jeg har lidt forskellige funktioner, kan du se her, drag start, dragging og drag stop. Og det er simpelthen fordi, der skal ske forskellige ting ved de forskellige. Også med de forskellige events og sådan noget, det skal jo passe sammen. Så har jeg endnu en global variabel, der hedder swipe her, og den tildeler jeg værdien false, og previous page og previous scroll left. Og det bruger jeg sådan set til, at jeg kan få den til at køre rundt. Nu er mine funktioner her, der har vi startet med drag start funktionen her, og der giver jeg den parameter, at der ligesom skal være kaldt en event, som vi havde heroppe, og det var så dem her, de øverste. Og her går jeg ligesom ind og opdaterer de globale variablers værdi. Her siger jeg, at swipe-variablen, den skal nu få tildelt værdien true. Vores previous page x skal få tildelt events x-koordinat på siden, eller touch x koordinat hedder det. Det er de her to streger, der betyder og som logisk operator. Så derfor så er det så enten mus eller touch. Så det er ikke begge dele på samme tid. Så siger jeg også, at værdien til previous scroll left skal nu være tildelt karusel scroll left i stedet for. Det vil igen sige eventene. Derudover har jeg på dem alle sammen sagt sådan her, at når parameteren event ligesom ser, så skal vi prevent default. Det er simpelthen fordi normalt så kan man på de her billeder i HTML hive dem ud og gemme dem, men det vil jeg ikke have, når man kan swipe dem, sådan at det ikke bliver for vanskeligt. Derfor har jeg sagt prevent default. Så går vi herned i vores funktion med dragging, ligesom betyder, når man bevæger musen. Så derfor starter vi også med en if-sætning, hvor vi siger, at hvis vores variabel swipe er vores sammenligningsoperator her er fuldstændig samme som false, jamen så skal den return. Derfor så skal den ikke køre resten af koden videre. Men så fordi, at når vores mus jo er nede, og vi faktisk godt kan swipe, så passer den her ikke, så derfor skal vi køre de her.
Og her laver vi en ny variabel. Det er så en lokal variabel, fordi den er inde i en funktion. Og den tildeler vi værdien vores previous page x og touch page x koordinaterne minus vores page x. Så på den måde får den ny x variabel. Og her minus position, den her variabel. Derfor finder den simpelthen forskellen mellem aktuel og tidligere gemte position. Så på den måde så kan man dragge. Og igen prevent default. Med drag stop hernede, der siger vi simpelthen as swipe lige med false. Så derfor så stopper den der, hvor den er. Fordi det er den der. Så det var simpelthen lige sådan man lavede en karusel af billeder, der både er til touch og move.